Olie op i sin gryde der, og så tænder han op for gryden. Det leger vi, han gør, fordi vi har ikke rigtig noget komfur hernede. Det, der er udfordringen, når man laver pomfritter i sådan en gryde der, det er jo, at den der frityreolie, man putter ned i gryden, hvis den bliver rigtig varm, så begynder den at brænde. Hvad tror I så, der sker? Brænder det igen? Jeg tror ikke, David, du får nogen pomfritter i dag, altså den lidt... Ja, men man er ikke nem at have med at gøre, David, men David, jeg tror, at der er gået ind i dit køkken. Og hvordan er det så, når nu sådan en køkken brænder, så skal vi måske ikke selv sådan begynde at lege alt for meget brænde, men der kan det være, at vi skulle ringe efter brandvæsenet. Lille UCV, der kan bruges til festivaler, og den er også tænkt, der skal bruges på nogle af øerne, vi har ude i Skælskør Kommune. Og den er udstyret med den næste, der kommer, det er vores indsatsleder, det er jo ham, der skal... Og det brandmænd vil gøre nu, det er det, vi prøver lige at gå hen og lukke den dør op, så de kan komme ind i køkkenet. Ellers så smider de nemlig. Handler, som vi har kørt med. Hvis der er meldinger om personskade, når I ringer en 112-alarm, så er der blevet sendt både ambulance og en nødbehandler enhed afsted. Og den har vi holdt med her i Sorø, og det er så rigtigt, der har fornøjelse i dag, som bliver disponeret op fra